Velkommen. Lidt længere væk. Tak til årets største event. Vi starter med en ølstafet. Det lyder således. Når startskuddet lyder, gælder det om at komme hurtigst hen til sin øl. Vunde halvdelen af denne øl, og derefter dreje 10 gange rundt om dåsen for til sidst at komme tilbage over målstregen og sende sin makker afsted på samme tur. Første hold tilbage står som sejrsherre. Ølstyk. Der opstilles et vandbad med en masse øl. Hver deltager har 20 sekunder til at opsamle så mange øl som muligt. Kun ved hjælp af munden. Jeg tror ikke, der er nogen, Det antal øl, der opsamles, skal det konkurrerende hold drikke. Er vi klar til regler? De er slet ikke klar. Hold kæft! Ja, vi er klar lige om lidt. Holdet, der er påsat som dommer i den gældende kamp, styrer reglerne. Dog er der nogle faste regler, som er følgende. 1. Vi spiller med selvmål og hegn. Der skal bowles indad, og der må ikke laves airball. Spørgsmål. Flipkop. Flipkop. Vi skal til at spille beerpong. Og alle kan reagere i beerpong, så hvad så fanden sker der?